til, at Bertha ikke er særlig klog og ikke kan finde vej op til juletusen. Kan du ikke eddermukke komme og hjælpe os der? Okay, Else kommer med det samme. Hvornår må hun komme, Svend-Å? Ja, hun kommer lige om lidt der. Halløj i stuen. Det gik eddermukke med hurtigt der. Ja, altså, I skal bare nordpå der, så op mod kulden, og så forskellige steder hen, og så, hvis I så kan til højre og venstre, og så lige pludselig, så kommer I bare hen til der, hvor der er sådan en grøn dør, så går I ind gennem den og ud på den anden side, og så skal I bare, der er en masse isbjørne, og nogle gange er der også sæler og sådan noget, og så lige pludselig, så finder I det, I kommer for at lede efter, som jo nemlig er juletusen. Tak for hjælpen, Else. Eddermukke med tak for hjælpen der. Jeg håber sandelig, I finder ham. Hej, hej. Ja, det var sandelig godt. Nu kan vi komme afsted og finde den juletus. Lad os komme et sted der, eddermukke med godt, Bertha. Det var afsnit 15 i Juletusen, og I kan glæde jer til næste afsnit, hvor Bertha og Svend-Åge skal ud og finde juletusen.